God aften. Har jeg din opmærksomhed? Man siger, vi har tre statsmagter. Den lovgivende, Folketinget. Den udøvende, regeringen. Og den dømmende, domstolene. Medierne bliver ofte kaldt den fjerde. Men hvor der er magt, er der kapital. Og hvor der er kapital, er der uetisk adfærd. Er verden tjent med dette? Er mennesket? Er du? Men hvad er løsningen? Hvor findes etikken? I den femte magt. Filosofien. Kærligheden til viden. Den femte magt sætter fokus på etik, menneskeret og sjæl. Vi udfordrer kendte danskere og deres holdninger. Hvad mener de? Og ikke mindst, hvad mener du? Vores gæst i dag er Holger Bech Nielsen. Han er professor i teoretisk højenergifysik ved Niels Bohr Instituttet. Han er mest kendt for teorierne om superstrengene. I denne udsendelse gennemgår han disse teorier, og han fortæller også, hvad der sker i de store acceleratorer i CERN, og han kommer ind på de problematikker, der uundværligt vil opstå i teoretisk fysik. Holger Bech Nielsen, velkommen til. Tak. I dag skal vi snakke filosofi, et ukendt fænomen for en naturvidenskabsmand, men alligevel ikke så ukendt. For... Så ukendt skulle det jo ikke være, det er fordi vi har jo brug for i hvert fald at vide, hvornår vi kan tro på naturvidenskabens resultater. Så vi har i hvert fald brug for en slags vurdering af, hvad man skal tro er rigtigt, og hvad man ikke skal tro er rigtigt. Lige præcis. Så hvis vi nu definerer, det her program kalder vi jo den femte magt. Og det er fordi, vi har tre statsmagter. Den fjerde er medierne, som vi står i, og så siger vi så, at det kunne være sjovt, hvis vi havde en femte magt, som kunne handle om filosofi og etik, og hvad der er rigtigt, og hvad der er forkert. Sådan overordnet, synes du så, det ville være en god idé? Ja, men det er da forhåbentlig sådan noget, der har en magt også, at der er nogen tanker, etiske eller filosofiske bag den politiske magt til syvende og sidst. Ja. Det kan måske ikke altid have de bedste tider, men det håber vi da, ja, at der er sådan nogen. Præcis. Jeg plejer også at spørge folk, som faktisk kommer i det her program, om de tror på Gud. Tror du på Gud? Ja, og nu er det jo ofte sådan, at man siger, har nogle problemer inden for videnskaben, fordi videnskaben har tilbøjelighed til at give Gud sådan en spændetrøje på, sådan at man... Han skal lige adlyde naturlovene også. Ja. Og så kan man måske til sidst komme til, at hvis naturlovene bestemmer det hele, så behøver vi næsten ikke Gud. Der må jeg hellere indskyde dog, at min egen lille teori, tilfældig den dynamik, glæder jeg til at høre om. Den har det sådan, at den giver på en måde Gud mindre spændetrøje end de fleste andre. Okay. Og så har vi desuden det, at vi har nogle teori, hvor vi håber på endda at forudsige begyndelsesbetingelser, altså hvordan universet startede, og ikke bare hvordan det udvikler sig. Det ville være meget ambitiøst, men det ville på en måde i første omgang synes at fjerne Gud fra den sidste niche, og erstatte ham med sådan en Gud i gåseøjne, som så ville bestemme, hvad der skulle ske ud fra et princip, som står i vores formel. Nu håber jeg ikke, at det er, fordi du er ved at lave en ny religion, at du så skal til at være en slags profet. Er det det, vi har gang i her? Ja. Jeg kan godt se, at den slags teori kunne have noget i den retning i sig, men det tror jeg nu ikke. Nej. Og så er jeg rolig igen. Men vi er blevet enige om, at vi skal prøve her på 20 minutter en ganske uladsiggørlig ting. Og det er at forklare 3.000 års filosofi og 3.000 års naturvidenskab på 20 minutter. Det kan ikke lade sig gøre, men vi skal gøre vores bedste til i hvert fald at gøre folk nysgerrige. I praksis går det hele godt, og det hele fungerer også tyngdekraften. Men teoretisk set ville du gerne have en bedre teori for kvantetyngdekraft, fordi den er uheldig i den forstand, at den er i princippet ikke i stand til at give dig fornuftige resultater, medmindre du putter uendelig mange parametre ind, hvilket vil sige, at du skulle måle uendelig mange ting, men så er hele jo tabt, så er det ikke noget sjovt ved det. Så kan man lige så godt tro på Gud i hvert fald. Ja, så kunne du så godt lade være, så kunne du sige, at jeg bare har målresultat, men det kan blive hvad som helst. Ikke? Ja. Det er ikke så sjovt. Ja. Så det duer ikke. Nej. Og der er det så, at superstrangteorien har sin chance, fordi den skulle give fornuftige resultater, ikke have
det der renormalisationsproblem på samme måde som standardmodellen. Nu bliver jeg interesseret, fordi det er jo din baby. Så ja, fortæl... det er så min baby. Jeg er en af fædrene. Ja, du er en af fædrene. Men jeg plejer at være den dårlige far, fordi jeg ikke rigtig tror på, at den kan bruges som teori for alt. Du tror ikke på, at den kan bruges lige. Men altså, det er selvfølgelig, tror jeg på, at man har regnet ud, at den giver endelige resultater, sådan at den giver altså meningsfulde resultater. Men det er jo ikke det samme som, at det er den rigtige teori. Altså, man kunne godt have en teori, der var meningsfuld, uden at den nødvendigvis var den sande for naturen. Ja, fordi det er som, i hvert fald en mulighed. Det, som jeg synes er enormt interessant, det er, at alt det, vi snakker om i højenergifysik og i kvantefysik, det er jo teorier. Og det synes jeg, der er samtidig nogen, der ligesom glemmer, at de siger, nu har vi bevist ditten, og nu har vi... Men det er jo nok også, fordi journalister, de ikke rigtig refererer videnskabsfolkene rigtigt. Jeg tror ikke, det er sådan, det hænger sammen. Nu kommer jeg an på, hvad man lægger i et bevis, ikke? Ja, det er det. Altså i teorierne, der kan man selvfølgelig matematisk bevise noget om teorierne, og så sammenligner man teorierne med eksperimenterne, og så samtidig stemmer det bedre end andre tider, ikke? Men hvis det bliver ved med at stemme med teorien, så bliver man jo mere og mere, får man mere og mere tillid til den, og så vil man til sidst sige, ja, men det må være rigtigt det her, i hvert fald inden for det område af eksperimenter, hvor jeg har testet den. Ja, præcis. Okay, det var et lille sidespring. Vi skal tilbage til superstrengen. Sidespringet var, at jeg begynder at blande teori ind i det, ikke? Så nå jo, men superstrengen er jo endnu mere en teori, fordi den er jo en teori, som hvis man prøver at se på dens forudsigelser helt naivt, så finder man ud af, at så er den falsificeret allerede. Hvorfor? Altså, hvis man tager superstrengteorien for naivt, og ikke modificerer den drastisk, eller hjælper den til at stemme bedre med eksperimenter, med lidt modificerende tanker om, hvad der sker i den, ja, så er den falsificeret. Fordi den er berømt ved, at den endda forudsiger antallet af dimensioner. Vi ved ikke sandt, at vi har tre dimensioner. Vi går op, ned, vi kan gå øst, vest og nord og syd. Så vi har tre dimensioner i rummet. Ja. Og der har superstrengteorien som sin forudsigelse, at den har 9 rumdimensioner, ja, i den rigtige superstrengteori. Ja. Og der kunne man jo så, hvis man var meget naiv, sige, det var jo værst for superstrengteorien. Den forudsiger 9, vi har 3. Ud med den i papirkurven, ikke? Jo. Men altså, så kan man prøve at redde den, men så har man altså brug for at bortforklare på en eller anden måde, at vi ser det effektivt, så vi ikke opdager de 6 dimensioner ekstra, hvis de er der. Hvor skulle de være inde? Ja, der er mange muligheder for at gøre det. Du kunne tænke dig, at du var sådan et lille dyr, der var tvunget til at leve inde i sådan et papir her. Ja. Og så lavede du dine målinger til dine venner rundt omkring her, og lavede geometri inde i det. Og så kunne du til sidst finde ud af at sige, ja, men nu ser verden todimensional ud. Ja. Men... Og så ville du sige, hvis der stod en og talte om superstrengteorier, og talte om, at der var en ekstra dimension ud her, ja, så ville du sige, ah, det er noget rent sludder, det er værst for den teori. Det er der med, at vi sidder på sådan en brain, eller sådan en flade her, og at der er en verden udenfor, det er bare vås, det har jeg aldrig set nogen effekter af. Men det er jo ikke sikkert, at du havde behøvet at se nogen effekter af det. Det lyder lidt ligesom om det, at Jonathan Livingston Seagull, har du nogen til at høre om den bog? Nej, han kom også ud i sådan et nyt univers der. Ja. Det er altså sådan. Og Platon er også inde på det med skyggerne, ikke? Jo, du kan sige, at man tænker sig, at der er noget bagved, ikke? Ja, der er noget bagved, ikke? Måske den virkelige verden, ville Platon sige, ikke? Ja, jeg vil også håbe, den er bedre, altså. De 6 dimensioner, de er bedre, ikke? Nå jo, altså, nu er det jo spørgsmålet for superstrengteorien. Er de der overhovedet, ikke? Ja. Altså, fordi den mulighed eksisterer stadig logisk, ikke sandt? At superstrengteorien er rent vrøvl, og der kun er 3. Ja, det er selvfølgelig også være mere end 3, og alligevel superstrengteorien ikke er rigtig, men så det er noget, vi ligesom skal finde ud af, om vi kunne finde nogle effekter måske af de ekstra dimensioner. Ja. Og det kunne da godt være. Der er også forskellige andre måder end det der med at sidde på sådan en brain, eller en flade der, det kaldes brain i den forbindelse, at man også kunne på en eller anden måde krølle de ekstra dimensioner sammen. Hvis jeg for eksempel
Først tænkte man den her verden, der var todimensional her på papiret, og så rullede den sammen, og så tænkte man, at man ikke så nøje på afstanden, så jeg kunne identificere en gang, så ville jeg måske sige, at der er kun én tilbage. Ja. Så man kan få kombineret med dimensioner på lidt forskellig måde. Men det betyder så, at man har kompliceret teorien i virkeligheden. Ja, ja. Men hvor langt er du kommet med det? Nå, ja, nu er det jo, nu må jeg hellere tilstå, at jeg arbejder for det meste på nogle andre teorier. Okay. Men at mine kolleger er kommet meget langt og har lavet masse udvikling af den. Og, men det er også lidt, fordi der er brug for nogle bortforklaringer. Fordi der er en anden forudsigelse af superstrangteorien, hvis man er for naiv. Og det er, at hver partikel, som vi kender, skal være hver partikeltype, for eksempel elektronen eller en quark. Vi består af quark, fordi eller der, altså den der atomkernen, den består af protoner og neutroner. Og inden i protoner og neutronerne er der quark. Mm-hmm. Og de der quarks skulle så for eksempel være ledsaget af en squark. At der skulle findes en anden partikel med tilsvarende egenskaber. Ikke de samme, men tilsvarende egenskaber lidt anderledes. Ja. Og blandt andet skulle de have samme masse i den mest ideelle teori. Ja. Og hvis virkelig de der ledsagende partnere, såkaldt supersymmetriske partnere, skulle eksistere og have samme masse, så var teorien også falsificeret. Fordi det er vi sikre på, den ikke er. Kun hvis vi postulerer, ja, men der er nok en effekt, der får nogen af partnerne til at blive tungere end den partikel, de svarer til. Og så kan vi gøre dem så tunge, så vi ikke har kunnet producere dem hidtil, men venter på at producere dem i den næste accelerator, den store Large Hadron Collider for eksempel. Og så har vi chancen for at finde dem. Men det var igen en lille krykke, teorien skulle have. Jeg synes, der er mange krykker. Men det er jo også derfor, at jeg er en dårlig far, fordi den har lidt mange krykker. Men er der ikke lidt mange krykker i de fleste teorier? Jo, det er der jo, men den er jo nok en af de bedste. Men kan du så ikke godt forstå sådan en, lommefilosof som mig? Jeg synes, at det er enormt spændende. Fordi det giver jo, det åbner jo mulighed for filosofien. Altså, hvordan kan det være, det er så svært at finde ud af det her fysiske univers? Ja, nu er det jo nok altså, fordi vi formodentlig kun kender en lille del af det i en vis forstand. Fordi hvis det for eksempel var denne superstrangteori, så er der en masseparameter i superstrangteorien, altså en masseparameter i virkeligheden er den efter Einsteins teori, så kan den svare dig til den også en energiparameter. Lad os sige, der er en energiparameter der. Og den energiparameter, den er måske ikke helt det, der hedder Planck-energien, men den er tæt på. Og det er sådan en energi, vi kan sige, energien er et eksprestog med mange vogne. Hvorimod de energier, vi ligesom er nået til at give de enkelte partikler i de store acceleratorer, det er sådan nogle myggeenergier, en flue, der lader et ben falde ned, slapt, og så den energi, der ligger i det. Og det vil sige, at de energier, vi har per partikel i de allerstørste acceleratorer, som vi lige er ved at få bygget nu, eller få til at fungere nu, som Large Hadron Collider, det er meget, meget mindre, som denne her fluebensenergi er mindre end ekspresstogsenergien, end den typiske energi i for eksempel superstrangteorien. Ja. Og det vil sige, at fra superstrangteoriens synspunkt, så er vi fysikere, der arbejder med små, i gåseøjne, maskiner, som denne Large Hadron Collider. Vi arbejder med meget små energier i forhold til den fundamentale energi, som skulle være meget større. Ja, det er klart. Og derfor så kan det måske være svært at udvikle teorien, fordi vi på en måde kun ser et lille hjørne af den. Ja. Og derfor kan det godt være, at den er rigtig, uden at vi rigtig ved det, fordi der er så meget, vi ikke forstår, fordi vi ikke har kunnet lave eksperimenterne. Men når nu LHC kommer i gang, så har vi chancen for at finde ud af noget af det. Men det er jo stadigvæk en lille bitte smule energi jo, i forhold til men det hvis store. Vi bare finder for eksempel, hvis vi for eksempel finder de der supersymmetriske partnere, ja, så har vi måske en ret stærk evidens for, at det kunne være en teori af den slags, som er
som superstrengteorien er, at den er supersymmetrisk, så vil vi også tillid til, at det var superstrengteorien, stige enormt. Ja, og hvis man ikke finder den, så stiger tilliden. Ja, hvis vi ikke finder den, så kan man også sige, at det var acceleratoren, var ikke høj nok, vi skal gå til en næste. Ja, så bliver men altså, det bliver den jo ikke, altså det vil formodentlig ikke styrke troværdigheden af den, men det kan også være, at vi finder noget helt andet, som bringer os på sporet. Ja, fordi hvad tror du egentlig, man finder? Ja, jeg har selv, har vi en lille bunden tilstand, som vi håber, man skal finde. Men i virkeligheden går vores forventninger ud på, at man finder næsten intet andet, end det, der er forudsagt af den teori, vi allerede har, som hedder standardmodellen. Så vi er i virkeligheden på mange måder dem, der tænker mest pessimistisk over, hvad man skal finde. Men vi har dog en lille bunden tilstand. Men ellers er det nærmest det mest triste scenario fra at finde noget nyt, der er tættest på forudsigelserne af mine egne private teorier, kan man sige, ja. Bortset fra denne bundne tilstand. Og den bundne tilstand, den går ud på, at man har nogle quark, der hedder topquark. Mm-hmm. Og den venter man at finde i LHC, altså i Large Hadron Collider. Men de er fundet allerede i USA, i Chicago. Men nu skal man altså finde i Large Hadron Collider de første europæiske topquark. Okay. Og så er det altså, at vores teori går ud på, at ved hjælp af den Higgs, vi også venter, man finder. Ja. En Higgs-partikel, som man venter, man skal finde, og det er i virkeligheden det, der er det allermest, det der på en måde bærer noget af det mest interessante ved LHC, fordi man venter efter den gængse teori, man skal finde Higgsen, men den har meget nye egenskaber på en måde i forhold til de andre, fordi den er en såkaldt skalarpartikel, den snor ikke rundt om sig selv. Nej. Så den Higgs-partikel er lidt forskellig matematisk fra de andre, og er måske ikke så tiltalende matematisk, som de andre skulle være, men man venter alligevel, at man skal finde den. Men derfor kunne man godt tænke sig en hel masse alternativer til den, og det kunne være, at man fandt et eller andet alternativ til Higgsen. Så derfor er det meget spændende at finde den Higgs, som ikke er fundet i forvejen. Nej. Men ja, det skulle jeg måske ikke sige, fordi jeg er nok den eneste, der tror, at Higgsen er fundet i forvejen. Okay. Ved den forrige maskine, LEP, Large Electron. Okay, så du mener, den allerede er fundet? Ja, men det er så dårlig statistik, så det er et skud i tågen. Ja, okay. Men i hvert fald, så er det enormt spændende, alt det her atomfysik. Det er ufatteligt spændende. Og jeg vil gerne slutte af på en eller anden spidsfindig måde, nu når vi har været igennem alle de her forskellige ting. Og jeg vil gerne bede dig om at prøve at lige runde det hele af ud fra et filosofisk synspunkt, fordi jeg vil jo gerne have, at vi studerer de her naturvidenskaber endnu mere. Men hvad skal der til for, at vi virkelig slår igennem? Ja, det er jo et samarbejde mellem disse teorier, som nu er løbet lidt løbsk, fordi der er for få acceleratorer. Men det, der virkelig bestemmer det, det er jo til syvende og sidst nok eksperimenterne. Ja. Men hvis du vil have noget på det, jeg antydede var det fundamentale niveau, hvor den typiske masses energiskala var sådan et ekspresstogsenergi, den såkaldte Planck-energi, så er det næsten umuligt at nå med eksperimenter. Jeg tror ikke, vi vil engang rigtig drømme om at søge bevillinger til dem, og i hvert fald ikke få dem. Så jeg tror, det er for svært. Det vil kun kunne studeres meget indirekte. Mm-hmm. Så i virkeligheden skal man gætte det meste af vejen med meget indirekte midler. Men det er jo klart, at så langt man kan gå med disse maskiner, så er det nok alligevel den vej, der giver mest, fordi der får man jo virkelig sandheden, fordi man kan jo studere længe den ene vanvittige teori efter den anden, men man har jo ingen garanti for, at den er rigtig, fordi de kan ligne hinanden for praktiske formål. Det får man altid til ved at fitte dem lidt, ikke? Så det er bare et spørgsmål om, hvorvidt den ene er lidt mere elegant og fit end den anden. Mm. Så det bliver sådan noget, som vi lige har snakket om med at tælle krykker på teorien. Hvornår har den fået så mange krykker, så den ikke er konkurrencedygtig?
Men så længe der ikke er nogen, der har klaret det med færre krykker, så er den jo stadig konkurrencedygtig. Nej. Men altså, den gode Einstein, han sagde på et tidspunkt noget, som jeg synes er noget af det flotteste, han har sagt. Det er, at han har sagt, derfor min viden starter min tro. Og er det ikke i mange henseender den drøm og den vision, man har om, at der var noget en teori, der kunne være rigtigt, at man så går efter, og så er det det, der ligesom driver jer? Jo, det tror jeg. Altså, det er jo klart, at vi vil meget gerne prøve at finde en rigtig teori. Det er klart. Men der må vi jo så støtte os til så meget af det, vi ved i forvejen, som muligt. Mm-hmm. Og måske også stille nogle spørgsmål op, så vi så hurtigt som muligt kan få det ud af vores Large Hadron Collider, når den starter til sommer. Ja. Det vil jo være, det er jo klart, at det netop gælder om at få det videre. Derfor er det jo godt, at vi tænker på nogle teorier, der har en chance. Ja, det, og det er jo også selvfølgelig meget inspirerende, at man kan håbe på det, fordi det kunne jo være, at vi var så tæt på, som denne superstrang teori, at vi på en måde kunne sige, nå, jamen, nu er vi sikre på, eller næsten sikre på, at den er rigtig. Og så ville vi på en måde have fundet en teori for det hele, for det ligger ligesom i ånden af superstrangteorien, at den skulle være for det hele. Ja. Så ville vi have nået et meget ambitiøst mål, i virkeligheden relativt hurtigt, måske til sommer, ikke? Jo. Så i hvert fald, når I så finder ud af noget mere, og når I ved noget mere, så bag ved den viden vil der sandsynligvis opstå nogle ting, som man så igen vil drømme om og visionere, at man gerne vil vide noget mere om. Jo, men det er jo klart, man vil gerne vide noget mere, men det kunne godt være, hvis vi nu fandt denne her virkelig teorien for alting, så ville det jo betyde, at det vi så kunne søge om rigtigt, det var sådan små detaljer på en måde. Ligesom højenergifysikerne vil nærmest ville se på kemien i dag. Ja, men der er mange gode, vigtige ting at undersøge med specielle molekyler og alt muligt, for slet ikke at tale om de levende. Men i princippet, så kan computeren stå og regne ud egenskaberne ved alle de molekyler, du kan skrive formen ned for, ikke? Ja. Og på lignende måde ville man sige, hvis man havde den rigtige teori, så kunne man lade computeren regne ud det hele. Nu er det sådan, at en af de andre, der foreslog strangteorien, Leonard Susskind, har lavet en idé om, at der er mange typer tomt rum, og i hver type tomt rum har man så at sige en ny teori. Så han tager næsten forudsigende kraft ud af strangteorien. Mm-hmm. Så den ikke forudsiger så meget. Jeg mener, at vi skal til at slutte, og jeg synes, at vi har været igennem mange ting, og vil sige tusind tak, fordi du ville komme, og det har været enormt spændende. Her til aften har vi hørt nogle holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi mennesker lever side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.